BRMF starter en kampagne for at forvalte flere tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter. Vi har mange i forvejen, men vi skal have endnu flere. Uden vores tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter, så er vi ikke særlig stærke som fagbevægelse. Derfor starter vi den her kampagne den 4. september. Vi vil komme ud og fortælle om fordele ved at vælge tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter. Så vil vi også fortælle lidt om, hvad man laver som tillidsrepræsentant og arbejdsmiljørepræsentant. Til allersidst så vil vi selvfølgelig også fortælle lidt om, hvilke tilbud vi har, både som fagforening og som 3F har, til at videreuddanne dig i hele vores store faglige system. Hvis du vil vide mere om hele vores kampagne, så kan du klikke på linket hernede. Så vil du se meget mere på vores hjemmeside og vores Facebook og vores andre sociale medier. Du må meget gerne smide en kommentar til, hvorfor du synes, det er vigtigt, at vi forvalter nogle flere tillids- og arbejdsmiljørepræsentanter.